så sjovt. I kan sgu da ikke bare stoppe op. Skal du ikke bare stoppe op? Hvad fanden er det, hvad er det, du laver dig, mand? Prøv mig, hvad er det, du laver, mand? Og nu kæft, jeg ulige. Hvordan er det, du kører, mand? Hvordan er det, du kører, mand? Hvordan er det, du kører? Fucking lille mand, jeg. Kom, mand. Kom ud af bilen med jer. Kom ud af bilen med os. Det er meget nemmere, mand. Nej, jeg skal ikke give dig noget. Det eneste, du vil tage fra mig, den kan bare rulle du. Ja, hvad så? Jeg vil stikke den op i røven på dig bagefter, min ven. Jeg sidder du jo alligevel. Det er jo rimelig langt. Nej, for jeg tvinger dig til at ud, min ven. Du fucking luder, mand. Så kom, mand. Fucking dum profil. Og hvor du jagter de der skråder ind til. Jamen, jeg kan godt se det, bro. Lyden er højere, når jeg sætter den over anlægget. Bilen. Og de kører så fuldt som gode, jo. Hvem er det, der enten er den der komet? Det er de der mongoler, der ikke en anden mongol. Ja. Og ham der, det er Mahmoud, bro. Ja, det så jeg godt. Nej. Rolig, mand. Rolig. Tak. Hvad laver du bare? Kig bag dig her, kig bag dig. Der pistol i hovedet bag dig. Kig bag dig, lad fucking Kig bag dig, kig bag dig med dig. Fucking lille mærker, mand. Din fucking lille Kør, mere, stik af mand. med dig, mand. Stik af med dig. Åh, Mahmoud, du skyder. Fuck, man. Mahmoud, han er færdig.